er klassisk til YouTube. Helt klart. En gang til. Hallo. Du skal ikke rende med den for fanden. Nej, nu vender den forkert. Eller rigtigt hedder det. Ja, det er fordi den vender forkert, når det er. Nemlig, når den vender sådan der, så bliver jeg helt forvirret. Han er godt nok langt væk. Maxi, vi er herhenne. Hvad fanden du løber? Ja, jeg blev også snydt. Hvad er der galt med ham? Jamen, det er, når den vender, det er åbenbart det der, så bliver han spejlet selv, eller sådan et eller andet. Hey, kom her. Du kan prøve at sætte den op til dit ansigt, når den vender sådan der, så se, hvad det er, han egentlig kan se jo. Kom her. Hvad laver du, Buddy? Max, man skal have den sådan i normal måde. Stop det der. Er du færdig med at hoppe? Buddy! Du skal sgu da ikke rende for fanden. Maggi! Max, den vender forkert igen. Nå, Buddy, hvad laver du, hva'? Hvad laver du på dig? Lille mis? Hvad laver lille Buddy? Kigger du på, hva'? I det dejligt at kigge på, ikke? Hvad det sker? Det sker der, hvad på dig? Ja. Ja, min lille YouTube-mis. Du er min lille YouTube-mis. Buddy. Buddy. Ja, du er. Pisse på dig. Hey. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Hvad laver I? Hej, Max. Max, du skal ikke komme op i kameraet, vel? Max, slip. Folk er inde på YouTube, de kan godt lide, når jeg filmer dyrene. Men det er lidt svært, når man er alene. Det var lidt for. Hvad så, Buddy? Lille fisk. Eller kom her, mand. Kigger du på Maxi, hva'? Ja, hvad lille Buddha. Buddy, du skal jo ikke kigge den anden vej, så. Det er genert, hva'? Genert, Buddy. Er du genert, hva'? Sæt dig. Buddha. Hvad skal du hen? Sæt dig. Buddy. Lille Buddy. Wow, må jeg blive snor? Wow. Nå, et stykke snor, værsgo. Det er bare, hvis man skal tage det derovre. Kom her. Hvad skal det her? Så kan der Spis lidt græs, hva'? Var det godt?
Det gejler. Gejler. Hallo? Bomber. Fine græsmis. Hov. Jeg har ikke smidt den op i basketballkurven. Jeg kunne ikke få den helt op. Nej, det er tæt på. Det var bare ved at få den 8 også. Bare for helvede. Ja, det er vist nok nu.